Genitiv, eller på dansk hedder det ejefald, viser ejerskab og tilhørsforhold. På dansk tilføjes endelsen s til substantivet, som for eksempel Michaels cykel er hurtig, eller pigernes kjoler er flotte. På engelsk er det lidt mere kompliceret, idet der findes nogle regler for, hvornår man kan bruge den ene eller anden form. Engelsk genitiv opdeles nemlig i apostrofgenitiv og genitiv ved opkonstruktion. Apostrofgenitiv bruges især i forhold til mennesker og højtstående dyr, det vil sige dyr, som mennesket har noget at gøre med, f.eks. kæledyr. Bruges samtidig også ved kollektive substantiver og egenavne, ofte sammen med superlative adjektiver som first, best osv. Det vil sige adjektiver, der ender med st. Minder om det danske genitiv, da der tilføjes et s, dog nødvendigt med en apostrof, f.eks. Peters car. Placeres foran hovedordet og erstatter dermed artiklen. I ental sættes apostrofen før s'et og i flertal efter s'et. Et eksempel på apostrofgenitiv i ental: The girl's dress is pretty. Eksempel i flertal: The girl's dresses are pretty. Ved navne, der ender på s, sættes apostrofen foran efter s'et. Of-konstruktion. Of-konstruktion den bruges ved alt andet end personer og højtstående dyr. Det kan være ting, som for eksempel en car eller en book. Og så kan en eksempel kan være the driver of the car. Den bruges samtidig også til mindre stående dyr, det vil sige dyr, som mennesker ikke er så meget i kontakt med, eller i hvert fald ikke rigtig har lyst til at være i kontakt med. Det kan for eksempel være en spider. Et eksempel på det kan være the legs of a spider.